syrinx. Og syrinx, det er det, der laver lyden. Der sidder nogle membraner dernede, som bliver bevæget af nogle af de hurtigste muskler, man overhovedet kender i dyreriget. Og når så der kommer en luftstrøm igennem der, så sørger de der membraner for, at den der luftstrøm, den bliver sat i svingninger. Og fordi de er så hurtige, så kan de altså lave de her fantastiske modulationer, som vi hører i sangen. Og fordi syrinx sidder dernede, hvor luftrøret deler sig i to, så kan sådan en fugl her faktisk synge tostemmigt med sig selv. Og det er da fantastisk, Anne.